Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video, og i dag, der skal vi altså åbne årets første Food Champions Rewards. Og jeg vil lige sige, i den her uge, der har jeg altså lagt to forskellige rewards-videoer op. Jeg lagde Division Rivals op i forgårs, og så får I Food Champions i dag. I fremtiden, der kan det godt være, at jeg lægger det sammen til én video, fordi man alligevel får rewards samme dag, og plus, det er ikke sikkert, at jeg i fremtiden kommer til at tryhard Division Rivals så meget. Ikke før jeg får et bedre hold i hvert fald. Men ja, lad os bare komme ind til det. Jeg har brug for nogle gode rewards snart, og de kan forhåbentlig allerede komme i dag. Jeg ved ikke helt, om jeg får råd til det hold, jeg gerne vil have i weekenden igen, men det kommer vi i hvert fald til at se nu. Og nu er vi altså inde på accounten, venner, endnu en gang. Som jeg lige sagde i introen, så har jeg lavet to forskellige videoer i den uge her, og det er altså fordi, at jeg har kunnet spille draft her. Som I kan se, draft har jeg spillet lidt, sådan at jeg har fået nogle ekstra pakker til de her rewards. Der er også nogle 25k pakker. Dem gider jeg faktisk ikke købe. Men lad os da se, hvordan at det er gået mig i Food Champions i sidste weekend. Food Champions er jo allerede i gang nu for jer, når den her video kommer ud. Jeg fik altså Elite 2 ikke så godt, som jeg havde forventet, men stadig okay i forhold til, hvordan det var den første weekend. Jeg får tre af de her spillervalg. En Premium Team of the Week pakke, som burde være med tre spillere, tænker jeg. En 100k pakke, 100.000 mønter og 2.000 Food Champions kvalifikationspoint, som jeg også har i forvejen. Det er faktisk de 100.000 mønter, de varmer, det må man sige. Som I måske kan se lige om lidt. Nej, vi starter simpelthen allerede nu med de her player picks. Okay. Jamen, lad os da komme til det, gutter. Vi har slet ikke været inde og kigge på Team of the Week endnu. Det må vi gøre bagefter. Jeg viste jer også i forgårs, men uha. Lad os bare gøre det. Vi tager det første her og ser, hvad der kommer frem. Og hvad er vi ude i? Vi vælger selvfølgelig Sabitzer, tror jeg. Gør vi? Jo. Vi vælger selvfølgelig Sabitzer, fordi han er højst rated. Jeg kommer ikke til at bruge nogen af dem her. Forrest, 94, Pace, eller sjov nok ud, Tonelli, ligner en god midterforsvar. Men vi vælger Sabitzer. Hvis vi lige tager Ospina, han er altså 1,83 høj, det er cirka samme højde som mig. Så han er altså ikke den højeste keeper, men vi vælger Sabitzer. Er du sikker på, at du vælger den her spiller? Ja. Så altså en 84-rated spiller som vores første. Det er okay, i hvert fald hvis vi kigger på SBC og sådan noget. Nu er der jo ikke kommet nogen SBC endnu, hvor vi skal bruge højrated spillere. Så lige nu kan vi ikke bruge det til så meget, men på længere sigt kommer vi forhåbentlig til at bruge de her højrated, for eksempel 84-rated informspillere. Lad os tjekke den næste, og vi håber selvfølgelig på at få en Lacazette eller en Mbappe eller noget lignende. Okay. Det er en helt anden sag det her, fordi jeg joker ikke engang mere. Men jeg havde faktisk overvejet at bruge Høbedes i den weekend her. Sådan helt ærligt. 188 cm høj på venstre bak. Dårlig hurtighed, men virkelig god i forsvaret. Det kommer jeg ikke til, fordi jeg ved godt, hvem af dem her jeg vil vælge. 100% Ross Barkley. Jeg snakkede faktisk om ham i videoen. Ikke i går, men i forgårs. Nej, for 3 dage siden, tror jeg. Hvor godt hans kort egentlig ser ud, og jeg synes, at det ser super godt ud. Så det vælger jeg. Og så er det altså her i sidste pakke, at vi skal håbe på at kunne få enten en Mbappe, jeg gider ikke have Immobile og Icardi. De kunne være sjove nok at have, fordi de er højt rated. Men Mbappe kan jeg bruge, Laka kan jeg bruge. Og det er så det. Så nu får vi at se, om der er en af dem, der gemmer sig her. Hulk vil jeg også gerne have. Det får jeg ikke. Jeg kan hvad sker der, hvis jeg vælger Sabitzer igen? Nej, altså bare to ramme, eller hvad? Det skal jeg nok helst ikke prøve på. Vi vælger Joshua King. 100% vi vælger Joshua King, ja. Der er ikke så meget der. Det er de tre spillere, vi får ud af de her player picks. Joshua King og Barkley, som vi begge to kan bruge. Fordi deres kort ser okay ud. Og så Sabitzer, som er højt rated, og som vi forhåbentlig kan bruge i en SBC på et tidspunkt. Og hvad var det ellers, jeg ville? Det kan jeg ikke huske. Nej. Jeg ville ind og se Team of the Week, inden vi skal ind og åbne alle vores pakker. Som I kan se, vi har 8 pakker. Det ved jeg ikke, om det passer, men det er nok cirka der. Så vi fik altså en starter på holdet her. Sabitzer. Og en starter mere, Ross Barkley, og den sidste vi fik var Joshua King fra bænken. Lidt ærgerligt, at vi ikke ramte en af de fem gode, vil jeg kalde det, med Hulk, Icardi, Immobile, Lacazette og Mbappe. Men vi har selvfølgelig stadig en Team of the Week pack, hvor vi måske kan være lidt heldige. Og det er selvfølgelig dem, vi kigger på. Hulk stats ser fuldstændig sindssygt ud. Det samme med Mbappe. Lacker lidt på pace, hvis I forstår den. Nej, han ser også rigtig god ud, og jeg har prøvet hans normale kort, som også er virkelig godt. Immobile og Icardi, bare højt rated kort. Som jeg ikke ved, hvad de egentlig går for. Icardi går for næsten 200k, og det samme med... Wow, det er totalt game changer rent coins-mæssigt, hvis man kunne pakke en der mere. Så lad os da håbe på at gøre det, inden Joshua King
går også for 35k. Det er decent. Alcacer går ikke for noget. Stuani, nej. Så det ser altså ud til, at man skal have en af starterne, for at det rent faktisk kan betale sig. Matthijs de Ligt, ah, han er også discard pris. Høvedes, discard pris pretty much. Barkley, han burde gå for noget. Det gør han ikke. Han går for cirka 30k. Men Mbappe går for over 830k. Hvis jeg kunne få ham, det vil være drømmen. Det vil være drømmen. Men nu skal vi ind til det, og vi har selvfølgelig en masse små packs, vi skal have åbnet først. Jeg har faktisk hele tre almindelige 5k pakker. Så dem vil jeg bare lige hurtigt skippe mig igennem. Jeg ved ikke, om det er smart at skippe sig igennem dem, men det gør vi i hvert fald. Og næste pakke kommer her. Nu lader jeg være med at skippe, fordi at, ja, det får man ikke så meget ud af, hvis man faktisk får noget godt. Det er ikke nogen walkout, så derfor skipper vi. Lad os se, hvad vi kan få ud af det. Ja, noget værre ligesom før. Og næste og sidste af de her 5k pakker. Lad os se, om vi får noget der. Får ikke nogen walkout. Kan vi få et board? Kan vi få et board? Nej. Sarate. Endnu 0 vers i det her, det tegner ikke helt godt, men okay, hvad kan vi få ind? Det er 5k pakker, dem er der jo ingen i verden, der køber alligevel. Og nu kommer vi så til nogle af de sjove pakker. Vi har to 25k pakker, vi har en 50k pakke, vi har en 100k pakke, og så har vi den her Team of the Week pakke. Lad os bare starte med en premium spiller guld pakke, som altså kun er spillere 3 vers. Kun guldspillere 3 vers. Kan vi få et board allerede her fra start af? Det kan vi ikke. Vi kan få en engelsk venstreback, som hedder Danny Rose. Jeg ved faktisk ikke, om han går for noget. Det kunne han sagtens. Hvis vi bare lige hurtigt kigger her, Rose, sammen i en pris. Nej, han går ikke rigtig på noget. Så lad os bare komme videre til næste pakke. Og endnu en af de her 25k pakker. Lad os se, hvad det kan blive til. Kom nu med et board. Det bliver i hvert fald ikke en walkout. Måske et board. Ja, ja, et board faktisk. Brasiliansk CDM fra Marseille. Det er Luis Gustavo. Stadig bedre end en ikke board for eksempel. Altså, Luis Gustavo, det er min summit. Får faktisk to boards. Jamen, jeg ved ikke, det er nok den bedste pakke, jeg har fået i år indtil videre. Med så plus Lukaku, altså det kunne ikke blive bedre. Der er jo for flere millioner kontor. Men i hvert fald, lad os komme videre til de sjove pakkerne. Så når vi altså til den første af de sjove pakker. Vi har nu 36 guldspillere, der er sjældne. Først en 50k pakke, derefter en 100k pakke. Hvis vi ikke får en walkout i en af dem her, så bliver jeg altså godt og grundigt skuffet. Det kan næsten ikke passe, at vi ikke gør det. Så lad os starte med 50k pakke og kom nu med den walkout. Det bliver faktisk en walkout. Det bliver en walkout. Og det er sindssygt. Kom nu. Det er min første walkout normalt guldkort i år. Spanien. CB Ramos. Nej, så er det Piqué. Nej, hvor er det uheldigt. Jeg aner ikke, hvad han går for. Men, jeg troede lige et kort sekund, at det der, det var Ramos. Det havde været alt for sindssygt. Men vi får Piqué. Vi får et board. Vi får en walkout. Det er den første walkout, jeg får i år, som ikke er en one-to-one-spiller. Så vidt jeg lige ved. Så det, lad os fejre det nede i kommentarfeltet. Lad os lige, der kan jo sagtens være andet her i pakken også. En Willian, okay, og en Lucas Vazquez. Det er altså ikke helt dårligt, det her, gutter. Ikke det store her, ellers gemmer resten i klubben. Lige nu er jeg begyndt, min transferliste ved at være lidt fyldt på grund af investeringer, så derfor er jeg begyndt at gemme lidt, både til SBC, men også til at kunne sælge senere. Og nu kommer vi altså til en endnu bedre pakke, så hvis vi kunne få Piqué i en 50k pakke, så skal vi have et icon her i en 100k pakke. Så lad os bare få det, ja tak. Ja tak, kan vi få en walkout mere? Det kunne være sindssygt. Får ikke en walkout dog. Men det kan selvfølgelig godt være godt alligevel. Får i hvert fald board, det er der altid noget. Holland, det er så ikke så godt. Inter, de var i. Ja, det var mere kritisk. Men vi har jo fået vores første walkout. Normalt guldkort. Så jeg tror ikke rigtigt, vi kan klage. De var i. Skal nok gå for lidt. Men selvfølgelig ikke så meget. For os, David Luiz, Rabiot. En Sonsi kunne godt gå for noget. Bakayoko har jeg faktisk godt gået for noget. Castel af Belgier, så han går måske for noget i morgen. Det påtræder det samme. Iskidero sætter vi bare lige hurtigt til salg for at se, om han går for noget. Og ellers gemmer vi resten i klubben. Der er også nogle nøglekampe ude lige nu, som det kan være, at jeg kan få solgt lidt spillere til en god pris der. Og nu kommer vi altså til den helt store pakke i den her pakkeåbning, som er vores 3 Team of the Week-spillere. Det kan være, at det bliver noget værre lort, fordi jeg har faktisk hørt, at man godt kan få spillere, der er under 81 rated nu. Det vil sige, at chancen er der stadig for de store, men chancen er også langt mindre nu, fordi at nu kan vi få de spillere, som er under 81 rated. Men jeg tænker bare, at vi skal åbne den. Og så vil jeg vil ikke se, om det bliver en walkout. Jeg lukker øjnene nu. Jeg vil ikke se det. Så kom nu. Det bliver i hvert fald board. Det er jeg ikke sikker på. Hulk? Vi får Hulk. Det er faktisk Hulk. 84 rated.
Med tanke på, at man kan få spillere, der under 81 rated, så er det altså helt okay. Jeg har glemt at tjekke, hvad Hulk gik for, men jeg tænker, inform Talisca, han går lige nu for 60k. Lige når jeg åbner den, de her pakker, så går han for 60k, eller 60k, det må betyde, at Hulk går for minimum det samme. Og hvis vi så lige kunne få de lig, der stod, okay, det er faktisk okay, vi får tre spillere, der er over 83 rated. Det er sgu udmærket. Hulk han går for 263k, medmindre det er en, der er ved at overføre coins. What? Ej, det havde jeg slet ikke forventet. Jeg troede, han gik for 100 eller sådan noget. Fuldstændig sindssygt. De ligger mig rimelig meget discard, så vi det husker. Måske lidt over Stuani det samme. Super fedt at få Hulk. Dem sætter vi selvfølgelig på transferlisten. De skal sælges, så vi kan få vores hold til i morgen. Og det var altså alt, jeg havde for den her gang, gutter. Hvis I glæder jer til at se endnu flere Food Champions Rewards, så husk at smide like, fordi det her, det var faktisk en af de bedre Food Champions Rewards. Selvfølgelig spillerne er overpriced her i starten, så derfor, altså sådan en mand som Hulk, han kommer også til at falde i løbet af året, tror jeg, umiddelbart. Men i hvert fald, tusind tak fordi I har set videoen. Husk at like den, hvis I kunne lide den. Subscribe til kanalen, hvis I er ny, og ellers så ses bare næste gang.